Hej, jeg hedder Søren, og jeg har basistræning i talentklasserne, og så har jeg også matematik i 2 af vores talentklasser. En del af at gå i talentklassen, det er at have morgentræning, så nu er jeg lige på vej over for at vise jer, hvad det går ud på. Vores fodboldspillere, de træner ud i alt slags vejr. Det vil også sige, at selvom det bliver rigtig koldt, så er de afsted og klar for morgenstunden. Vi forventer fra skolens side, at man møder op til morgentræning omklædt. Man har spist hjemmefra, så har man de bedste forudsætninger for at give den gas til morgentræning. Når man går i talentklassen på Stjernevejsskolen, så forventer vi, at man prioriterer både sin sport og sit faglige arbejde. Selvom man går i talentklassen, så går man altså på en ganske almindelig folkeskole. Det betyder, at vi forsøger at gøre meget ud af, at man får blandet klasserne på tværs af årgangene, både på fagdage og fleksuger. Dagligdagen i talentklasserne, den foregår altså samme sted som de almene folkeskoleklasser. Og det vil sige, at man kommer til at have klasseværelse og frikvarter sammen med sine jævnaldrende.